mine damer og herrer, Mads De Krak. Hej, hej. Tak. Tak. Aha. Nå, hej. Tak fordi I er kommet. Fedt. Mine damer og herrer, velkommen til mit one-man-show, Drengestreger. Sådan. Ja. Yeah. Hold kæft, mand. Jeg kunne godt tænke mig at starte aften med lige at spørge, hvor mange herinde har set mit første one-man-show? Hvem fanden er Mads De Krak? Prøv at klappe, hvis I har. Ja. Okay, ja. Tak, tak, tak. Det er jo fantastisk, der er så mange, der har det. Det er helt vildt. Der er jo over 270.000 mennesker, der har set det show. Det er jo fuldstændig vanvittigt, og jeg vil godt sige mange, mange tak for det. Og til dem af jer, der ikke havde set det, fuck jer. Nej, men det er jeg vildt, vildt, vildt glad for. Og det har været sindssygt fedt at læse al den her respons, det show har fået, både det positive og det negative. Dem, der skriver sådan noget, hold kæft, hvor er du grineren, hold kæft, hvor er du sjov, det er perfekt at læse. Dem, der skriver, hold kæft, hvor er han kedelig. Skriver, jeg tjener penge. Ja, ja. Der var en, der på et tidspunkt skrev til mig, at han har set mit show, og han synes, at jeg skulle søge psykologhjælp for at få løst mine problemer. Hvortil jeg så bliver nødt til at svare, at så bliver der jo ikke noget næste show. Men det er super fedt, og jeg tager al den her kritik til mig, det gør jeg virkelig, og jeg har virkelig forsøgt at rette op på det til det her show. Noget af kritikken har været lidt mærkelig, og har været sådan lidt svær at arbejde med, men jeg har virkelig prøvet på at rette op på det. Det kan, altså, kritikken kan for eksempel være noget, som det her, der er blevet skrevet. Vi har en, der har skrevet til mit sidste show, han lyder som en smølf på helium. Og jeg vil da godt sige, hvis du sidder herinde i aften, og undervejs i showet tænker, han lyder lidt som en smølf på helium. Så må du godt lige række en hånd i vejret, fordi så noterer jeg det lige, og så skal jeg så vidt som muligt forsøge at lade være med at lyde som en smølf på helium. Der er også folk som hende her, der skriver, det er tekst nummer 2, der skriver, jeg boller til det her show. Ja. Igen, det er rigtig fedt at vide, at der er nogen, der får noget på den dumme, når vi andre ikke rigtig gør. Men igen, hvis du sidder herinde i aften og føler en vild trang til lige at bolle, så kunne det være rigtig rart, hvis du lige ventede med det til eftershowet. Om ikke andet, så kan vi så ikke lige aftale, at hvis du sidder herinde i aften, og det bliver helt umuligt for dig, du skal bare bolle, og det skal være lige nu, så aftaler vi lige, at det er mig, du boller. Det kunne være rigtig rart. Det er også sjovt med de her kommentarer og sådan noget. Man lærer jo, altså mine fans at kende, de skriver tit bare noget om dem selv, hvor man tænker, okay, det var en ligegyldig information, jeg overhovedet ikke har brug for. Men jeg vil selvfølgelig godt please mine fans så vidt som muligt, og gøre det så godt for dem som muligt. Det er også derfor, at vi i aften sælger flødekartofler frem på fadøl. Fordi fyren her skriver, jeg elsker flødekartofler. Det er fuldstændig perfekt, al den her respons, der har været på showet. Og det her show, der er jo som sagt blevet set over 270.000 gange. Det er for vanvittigt. Og det betyder også, at på det her år, der er gået siden sidste show, der er I afgået hen og blevet sådan lidt småkendt. Ja. Jamen, det sker sådan en gang imellem, jeg bliver genkendt på gaden og sådan noget. Ikke så tit, men det sker en gang imellem, at jeg lige bliver genkendt på gaden, og jeg kan slet ikke styre det. Nej, det kan jeg ikke. Nej, altså, det der er sket, det er, at jeg er blevet småkendt. Jeg tror, jeg er blevet superduper kendt, mine damer og herrer. Jamen, I skal se mig, når jeg går ned gennem strået. Jeg tror, jeg er kronprins Frederik i gang med Royal Run. Det tror jeg virkelig. Altså, det er virkelig et problem. Det har stedet mig fuldstændig til hovedet, mine damer og herrer. Der kom her den anden dag på Roskilde Station en ældre kvinde hen og stoppede mig og sagde, undskyld, er du kendt her i området? Hvortil jeg svarede, ja, ja, ja. Hold kæft, her i området, ja. Hvor fanden er man ikke kendt efterhånden? Og hun sagde, okay, mærkeligt, hvor kører taxaerne fra? Folk, der gerne vil have taget billeder og sådan noget, det er tit, det er lidt yngre, dem, der er lidt yngre end mig, 13-14 år, det er dem, der gerne vil have taget billeder og sådan noget. Og det er rigtig fedt, og jeg kan mærke, at grunden til, at de er sådan 13-14 år, det er fordi, det er dem, der tør at komme hen og spørge efter et billede. Jeg har fundet ud af, at dem på min egen alder, 18 år, deromkring, de tør ikke komme hen og spørge. Det vil sige, de venter til at spørge,
om et billede til, at de har drukket sig rigtig, rigtig fulde. Altså sådan helt abstrakt, super meget fulde. Altså alt for fulde til at få taget et billede. Og problemet er, at når jeg er sammen med dem i det forum, så har jeg også ofte selv drukket mig rigtig, rigtig stiv. Så når de kommer hen sådan klokken 2 om natten og siger, hey, jeg synes, det kunne være mega fedt, hvis vi lige tog et billede, hvor jeg sad oven på dit hoved. Så er jeg så fuld af, at jeg forsvaret, ja, yeah, det kunne være rigtig fedt. Det kunne også være vildt fedt, hvis du ikke lige havde bukser på. Det ville være helt perfekt. Det har taget sådan lidt tid at for mig, at jeg lige skulle vende mig til, at jeg skulle opføre mig ordentligt, når jeg var ude og sådan noget. Lidt tid, siger jeg. Jeg er stadig i gang med at vende mig til det. Rigtig meget. Jeg kunne også mærke på min familie, de skulle også lige vende sig til det der med, at jeg kunne blive stoppet og få taget billeder. Min bror, han er lidt ældre, så han vendte sig rimelig hurtigt til det. Min far, der gik lige lidt længere tid, han er en gammel mand. Og jeg tænkte sådan, at min mor og morfar og sådan nogen, det var dem, det kommer sgu lige til at tage lidt tid at forklare det her. Jeg ved ikke, om de overhovedet forstår det, før de skal i kisten, ikke? Men nej, altså, hun sidder deroppe i aften, kunne I høre, hun er... Ja, hun døde på stedet. Men det overraskede mig faktisk vildt, fordi jeg var på et tidspunkt ude at gå med min mor en tur, hvor jeg bliver genkendt af tre drenge, der kommer ind og siger, hey Mads, må vi ikke få et billede med dig? Jeg siger, jo, selvfølgelig må I det. Jeg er jo kendt. Og jeg tager så et billede med de her tre drenge og tænker, okay, nu skal jeg lige hen og forklare til min mormor, hvad det er, der sker, og det er, fordi jeg laver stand-up. Så går jeg hen til min mormor og siger, ja, de vil bare gerne have taget et billede, fordi jeg laver det her stand-up, som du ved, og det er blevet sådan lidt kendt på. Hun siger, ja, Mads, jeg så det godt, mand. De blev godt nok starfucked, da de så dig. Så jeg håber, jeg kræfter mig ikke, de gjorde, mormor. Hun siger, jo, klip ham den lille. Hun er en crazy dame, min mormor. Det er hun virkelig. Hun er helt fantastisk. Men jeg kunne godt mærke på nogle af de ting, altså min mormor og morfar, de begyndte at gøre sådan noget. Jeg kan sgu godt mærke, at de er blevet gamle. Rigtig fucking gamle. Altså, når man kender ikke også ældre mennesker, hvor man kan mærke, at nogle af de ting, de begynder at gøre, hvor tanken lige pludselig kommer, okay, næste stop, bedemandsforretningen. Men altså, de er stadig super friske og super rare at være sammen med, men de er bare blevet gamle. Der er mange ting, de kan huske og sådan noget. Blandt andet... Min mormor, hun vil gerne begynde at bruge Snapchat og Facebook og sådan noget, og hun får klikket på rigtig mange knapper, som hun ikke lige skal klikke på. Og så lige pludselig, så ved man, hun har været inde og søge porno. Det er lidt uheldigt. Men de begynder at gøre sådan nogle gammelmandsdame ting. Blandt andet er de begyndt at gøre en ting med, efter klokken 4 hver dag, så låser de lige døren og trækker gardinerne for så skal der ikke ske mere den dag. Også selvom der ikke er sket noget hele dagen op til. Andet end glamour, selvfølgelig. Og det var noget, jeg fandt ud af, da jeg var ude at løbe en tur. Jeg var ude at løbe en tur, den første løbetur, jeg løb i meget lang tid. Alt for lang tid. Og jeg kan godt mærke efter sådan 200-300 centimeter, at jeg kan sgu ikke rigtig løbe mere. Så jeg tænker, okay, fair nok, jeg løber lige ned forbi min mor og morfar, de bor lige i nærheden, så kan min morfar lige køre mig hjem. Og da jeg kommer derned, så tager jeg, klokken er på det her tidspunkt omkring 8 om aftenen. Og da jeg kommer derned, der tager jeg lige fat i håndtaget og forsøger at gå ind. Og så finder jeg ud af, døren, den er låst. Døren, den er låst, så jeg banker på, ser min morfar komme ud. Han trækker gardinet fra, kigger. Okay, han får helt sikkert øje på mig. Han ved, det er mig. Vi får øjenkontakt. Han trækker gardinet for igen. Han tænker, fair nok, han finder en nøgle. Nej, det gør han. Han tjekker lige en ekstra gang og ser, om jeg er gået. Det var jeg ikke. Så han låser mig så ind og siger, nå, Mads, hvad laver du her? Og jeg siger, ude at løbe, tror jeg. Jeg kan ikke løbe mere, du bliver så kommet hjem. Og han siger, ja, ja, vil du ikke lige ind og have en sodavand? Og jeg får en sodavand. Men det, der sker, det er, at når jeg kommer ind i huset, så bliver jeg mødt af det der ansigt fra min mormor, som slet ikke kan optage viden på det her tidspunkt af døgnet. Altså det der ansigt, der slet ikke forstår, hvad der sker efter klokken 4 om eftermiddagen. Det der ansigt, som om hun bare er faldet direkte ned fra månen, ikke? Det er helt vildt. Det der ansigt, I ved. Jeg siger, hej mormor, og hun bliver stående. Min morfar siger, nå ja, fair nok, kom ind i stuen, Mads, og få den sodavand. Jeg kommer ind i stuen og får den her sodavand. Og først efter 10 minutter kan man høre min mormor ud fra gangen reagere på, hvad fanden det er, der sker, ved at hun lige råber ind mod stuen. Er det indbrud, Niels? Min morfar siger, nej, det er bare Mads. Laver Mads indbrud, Niels? Min mormor, som sagt, hun har begyndt at skulle lære Facebook og Snapchat og sådan noget at kende. Og det går rigtig meget ud over mig.
Hold kæft, det går ud af mig. Hun får som sagt klikket på nogle knapper en gang imellem, hvor man tænker, det der, det skal du ikke klikke på. Og det er altså blandt andet sket, da hun likede en besked, jeg fik på Facebook på min fødselsdag. Det var en af mine venner, der skrev, tillykke din luder. Jeg ved ikke, hvorfor han skrev luder. Han synes, det var finurligt og sjovt. I hvert fald så skriver jeg, tak din Laban. Det sjove her, det er, at jeg har fået et like. Fra hvem? Fra Jytte. Hvem er Jytte? Min mormor er Jytte. Og jeg tænker sådan der, okay, hun har klikket på noget forkert. Jeg bliver lige nødt til at gå ned og lige at sige til hende, hun skal fjerne det like. Så kommer jeg ned til hende og siger, jeg kunne se, du havde klikket på den der. Det må være en fejl. Og hun sagde, nej. Det er bare altid ting, du var. Det er dejligt, du følger din drømme, Mads. Går i mormors fodspor. Aha, ja. Siden er hun ikke stoppet med at kalde mig hendes lille luder. Det er fantastisk. Hun er super dejlig. Hun har begyndt at snakke meget om oldebørn. Ja. Og på trods af, at jeg har sådan en storbror, som er 21, så er det meget mig, hun lægger nord på. Jeg tror godt, det er, fordi hun ved, at min storbror, han er grim. Han er virkelig grim. Det er også sjovt. Min bror, ikke? Han var grim i en lang periode. Og så begyndte han at blive lidt pænere. Stadig grim. Men lidt pænere. Og så tog han til Asien i et halvt år på sabbatår. Og da han så kom hjem, så var han virkelig grim igen. Han var grim, mand. Han lignede en grim kineser. Nej, det gjorde han ikke engang. Han var bare grim. Så hun lægger det meget over på mig og siger sådan, nå, hver gang man kommer ned, så siger hun sådan noget som, nå, Mads, har vi fået os en kæreste? Og jeg siger, nej, ikke det, der ligner mor mig desværre. Hun siger, nå, så ingen oldebørn i vente, eller hvad? Jeg siger, nej, men det er ikke så meget, fordi jeg ikke har en kæreste. Det er mest, fordi jeg er 18 år gammel, mormor. Hun siger, nå, ja, jeg siger jo bare, jeg vil gerne have nogle oldebørn, inden jeg skal herfra. Og jeg siger, ja, det kan ikke være mit problem, så må du leve lidt længere. Nej, hun spurgte på et tidspunkt, om hun lige skulle hjælpe med at få et par oldebørn til verden, ved lige at knippe mig. Og jeg sagde, nej tak, mormor. Så vælger jeg teknisk set heller ikke være oldebørn, men dine børn. Det er fantastisk. I øvrigt, så tror jeg heller ikke, hun får nogen oldebørn lige foreløbigt, fordi som jeg også snakkede meget om i mit forrige show, eller sidste show, så går det ikke skidehamrende godt med de der damer der. Nej. Og på trods af, at jeg vil godt lige sige, siden sidste show, der har jeg mistet min mødom. Ja. Det var en grum oplevelse, mine damer og herrer. Jeg vil ærlig godt indrømme at sige, jeg kan ikke huske særlig meget fra den oplevelse. Det var i et telt på en Roskilde Festival. Jeg var skide stiv. Det eneste, jeg egentlig kan huske, det var, at jeg vågnede op næste dag ved siden af noget, der lignede en blanding af en flodhøst og Tyr Frank. Jamen, altså hold kæft, hvor var hun grim. Hun lignede sådan en chokoladebudding med hestehale. Ikke en af de lækre. En af dem, der overskred dato for Føtex, ikke? Super ulækker var hun. Sikkert meget sød, jeg ved det ikke, men hold kæft, hun var klam. Ikke lige min type i hvert fald. Jeg vil sige, jeg kan ikke huske meget fra den dag, jeg mistede mødet om, men anden gang, jeg ligesom havde sex, det kan jeg huske meget fra. Det var fantastisk. Det var det der med, at man kommer ind på et pigeværelse, man sådan kysser lidt, man krammer lidt, man klæder hinanden af, og så starter man med at have sex. Og så er man som dreng meget sådan, et helt nyt liv. Et helt fantastisk perspektiv. Ingen, der siger nej, standser mig. Og så kom jeg ikke. Ja. Det var en lidt mærkelig oplevelse. For hende i hvert fald. Jeg vil sige, lige efter mit sidste one-man-show, der peakede jeg sådan meget. Jeg var sådan lidt famous, og der var mange, der begyndte at se min show. Så der var det lidt let for første gang nogensinde at score damer. De var gerne alt for unge, men
Ja, ja. Så længe der er græs på banen, kan det spilles, ikke? Lige meget hvad, så stoppede det der med, at jeg var helt over at peak. Det stoppede ret hurtigt. Og siden da, så er jeg kommet tilbage i helt præcis samme fase, som jeg var, inden jeg lavede min sidste one-man-show. Det går igen rigtig, rigtig skidt, mine damer og herrer. Det er også derfor, jeg laver det her show nu. Nej, det går ikke særlig godt. Det er ligesom om, der går altid et eller andet galt, når jeg skal forsøge at score piger. Altid et eller andet galt. Det skete for første gang her for ikke så længe siden, at jeg for første gang nogensinde fik en ædru pige med hjem. Ja. Tak skal I have. Og jeg var sgu også selv rigtig stolt af det. Altså, jeg havde lige gjort sådan lidt ekstra ud af det. Jeg havde lige sørget for, at der var noget Netflix. I ikke imponeret. Min far havde lige et abonnement. Og så kom hun ligesom med sådan en pakke toffefee. Ja, ja, vi så den der film på Netflix, og vi spiste den der pakke toffefee. Og så var det gik op for mig, jeg kan slet ikke tåle nødder. Jeg sked i 4 timer, mine damer og herrer. Og det værste var, hun tænkte, at det var mærkeligt, jeg lige satte mig ud på kummen i 4 timer. Hun blev der kraftet, måske 2 sæt, da jeg kom tilbage. Jeg synes, det var underligt, det synes jeg. Friends har 10 sæsoner. Jeg synes, det var vildt underligt, men hun blev der, hun sov hos mig, hvilket egentlig også var hyggeligt nok. Men jeg kan godt se det om morgenen efter, da vi står op, der er hun det, man kalder... Ja, hun er det, man kan... Hun er der slet ikke, hun er væk. Histammerne væk, jeg står op, jeg finder hende så ude i køkkenet, der hvor hun hører til. Jeg finder hende ude i køkkenet, hvor at jeg finder ud af, at hun står lidt tidligere op for lige at lave lidt morgenmad til mig. Ja... Hun har lavet Nutella-madder. Der er også ret meget nød i Nutella, mine damer og herrer. Jeg er skæd i 4 timer igen. I tror ikke en skid på det. Jeg har en hemorrhide, der kan bevise det, mine damer og herrer. Gør stadig voldsomt ondt. Der går virkelig altid noget galt for mig, når jeg skal score piger. Og jeg tror også, det irriterer mig sådan lidt ekstra meget, det her med, at jeg ikke kan score damer. Fordi at jeg har fundet ud af, at min far, han åbenbart er usandsynlig god til at score damer, mine damer og herrer. Prøv at min far, han blev single, og 3 måneder efter havde han en kæreste. 3 måneder. Jeg har ventet 18 år. Der er ikke sket skid. Jeg kunne virkelig ikke forstå, hvordan min far han bare kunne ud og lave damer sådan noget, når jeg ikke kunne. Også fordi min far, han er det, man kalder godt gammeldags grim i ansigtet. Nå, men han er grim. Han har ikke noget hår på hovedet, det sidder på ryggen. Det er sgu da ulækkert for fanden. Han er grim. Jeg forstod virkelig ikke, hvordan han bare kunne gå ud og få en kæreste. Så tog han jo så med hjem, så forstod jeg godt, hvorfor lige pludselig. Men... Ja. De passer godt sammen, lad os bare sige det sådan. Ja, hun er grim. Men super sød. Nej. Men min far, han var faktisk på et tidspunkt inde at se en af mine shows, hvor jeg snakkede om det her med, at han kunne lave damer, og jeg ikke kunne. Så kom han hen til mig efter showet og sagde, Mads, skal jeg ikke give dig nogle tricks og nogle fifs til, hvordan man scorer damer? Jeg sagde, far, hvis det hjælper, så kunne det være rigtig rart. Det kunne det. Og så gav han mig 3 tricks til, hvordan man scorer damer. Og trick nummer 1, Mads, det er, sig til hende, at hun ser godt ud. Trick nummer 2, Mads, det er, giv hende en drink. Og trick nummer 3, Mads, det vigtigste af alle tricks i hele verden. Det trick, du udfører efter trick nummer 1 og 2, Mads, det vigtigste trick, du nogensinde kommer til at lære, Mads, det er, du spørger hende, kigger hende dybt i øjnene og spørger hende, om hun ikke vil med ud og gå en tur. Jeg kan da godt afsløre, det har ikke virket nu, i hvert fald. Jeg forstår ikke, hvordan han får det der til at virke, om han bare viser sin pik eller et eller andet. Jeg ved det ikke, men i hvert fald, det har ikke virket endnu. Der sad på et tidspunkt en rødhåret fyr, der optrådte med det her på forreste række, som råbte op på scenen. Det kommer i slut 20'erne. Jeg spurgte, hvor gammel er du? 21. Ja. Perfekt. Han var også rødhåret, det er lidt ærgerligt, men... Jeg håber ikke, der er nogen rødhåret herinde i aften. Men, altså der er mange, jeg er 18 nu, mange af mine venner, de har fået kærester og sådan noget. Jeg tror faktisk, jeg er den eneste i min vennegruppe, der ikke har en kæreste. Og det er super irriterende. Det vil sige, når vi er i byen og sådan noget, og vi skal ud og have det sjovt, så er jeg jo ham, der lige skal winges. Jamen, så har man tabt. Altså, det har man. Så har man definitivt tabt, mine damer og herrer. Det er super ærgerligt for mig.
I føler overhovedet ikke med mig, jeg kan godt mærke det, men jeg kender det, er der en, der siger. Nå, okay, jamen du. Ja, okay, men jeg vil også betegne mig som pænere end dig, så det er altså... Nej, jeg tror, en af problemerne for mig med piger, det er, at jeg kan ikke få dem til at blive hængende over sådan en længere periode. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke få dem til at blive hængende meget længere end en enkelt enkelt time ad gangen, vel? Det er et super stort problem. Og dog, jeg vil sige, at jeg lyver lidt, for jeg har faktisk mødt en pige, som jeg stadig er sammen med. Ja, vi har været sammen i et par uger. Ja. Hun er faktisk i aften. Hun hedder Klamydia. Og super, super ærgerligt. Nej, jeg mødte en pige, for første gang jeg var i forhold, der mødte jeg en pige på Roskilde Festival. Ja. Det var, som om det var lidt nemmere der. Der mødte jeg en pige, som jeg var sammen med sådan en måneds tid efter Roskilde Festival. Og hun var super sød, og jeg var røvforelsket, mine damer og herrer. Men vi er desværre ikke sammen mere. Og det er vi ikke, fordi at det var en fælles beslutning. Mellem hende og hendes nye kæreste Rasmus. Lidt ærgerligt, han kom ind i billedet. Men jeg synes, det var meget sjovt at prøve det der med at være i forhold. Jeg synes, det var super sjovt. Der var bare et problem for mig i det forhold. Og det var, og det lyder mærkeligt, når jeg som 18-årig dreng siger det højt, men det var sexen. Ikke fordi der var for meget, ikke fordi der var for lidt, der var lige tilpas. Men hun kunne godt lide sådan noget meget sådan noget vild sex. Ja, sådan noget, hvor jeg kastede hende rundt og viste, at jeg var en rigtig mandemand. Og det kunne jeg sgu egentlig også meget godt lide. Jeg kunne også godt lide det der, hvor jeg var sådan, hoo, og hun var sådan, hoo. Jeg fandt bare ret hurtigt ud af, at jeg er ikke den rigtige mandemand til den opgave. Jeg kan ikke kaste nogen steder hen overhovedet, mine damer og herrer. Jeg skal have den pige, der selv lige tænder på åben, det der syltetøjskasse. Det skal jeg, for jeg kan virkelig ikke. Hun havde altså virkelig nogle mærkelige ting omkring sex. Hun fortalte mig blandt andet, at hun kunne godt lide, hvis vi lige lå og havde sex. Hun kan godt lide, hvis jeg lige lod som om, at jeg lige kvalte hende imens. Super mærkeligt. Meget normalt herinde, kan jeg godt mærke. Fair nok. Jeg synes, det var super underligt. Men jeg tænkte, fair nok, jeg må være den nye gamet her. Det virker som om, du har prøvet en del. Så jeg tænkte, fair nok, vi prøver det. Og så lå vi og havde sex. Og så lod jeg lige som om, at jeg lige kvalte hende imens. Og undervejs, der finder jeg ud af, det er ret svært. Og lade som om, man kvæler nogen. Samtidig med, at man spænder i hele kroppen, for ikke at komme for tidligt, mine damer og herrer. Ja, så hun er her ikke mere. Ja, tak. Nej. Nej. Hun er selvfølgelig ikke død, men det gik faktisk galt en af gangene. Det gjorde det. Der skete det, at hun besvimede. Jamen, det er sgu rigtigt nok. Hun besvimede. Vi lå der og havde sex. Jeg lå og kvalte hende. Eller... Jeg havde misforstået lidt opgaven. Jeg skulle lade, som om jeg kvæler hende, men jeg kvalte hende. Og så lige pludselig så blackoutede hun fuldstændig. Jeg tænker, det er godt nok et mærkeligt trick, du lige laver der. Jeg kunne huske, at jeg lå og tænkte, hvad fanden gør jeg nu? Hvad fanden skal jeg gøre? Så er jeg fortsat. Nej, det gør jeg selvfølgelig ikke, men jeg lå der og tænkte, hvad fanden gør jeg nu? Sover hun? Er hun død? Er hun død? Lægger jeg knipperen død lige nu? Fy for satan. Jeg lå der og tænkte, hvad fanden skal jeg gøre? Hvad fanden skal jeg gøre? Min far kom løbende ind på værelset og sagde, Mads, trick nummer 5, stop med at kvæle hende for fanden. Det var utroligt. Ja, tak. Min far, der står bare knapsat mig op bagfra. Ja, det er rigtigt. Got you, my boy. Nej, men som sagt, altså, jeg har ikke nogen kæreste. Og det der, jeg er ham, der skal winges. Det vil sige, på den måde, der er halvdelen tabt. Derudover, så var jeg også den sidste i min vennegruppe, der mistede min mødom. Ja, jeg har tabt fuldstændig, mine damer og herrer. Troede jeg, indtil jeg fandt ud af, at jeg faktisk var den første i min vennegruppe til at miste min mødom. Ja, det lyder mærkeligt. Jeg mistede min mødom, uden at jeg faktisk selv har vidst det. Så mistede jeg min mødom, da jeg var 9 år gammel. Ja. Og det er noget, jeg har fundet ud af, efter jeg lige researchede lidt i en gammel computer. At jeg mistede... At jeg har en webcam-optagelse på min gamle computer. Hvor man kan se, at jeg mister min mødom.
Og det er ikke som sådan en video, jeg har lyst til at vise til jer i aften. Men bare for at bevise over for mine venner, at jeg ikke fuldstændig har tabt, så kommer her den video fra, da jeg mistede min medium, som 9 år gammel, mine damer og herrer. Værsgo. Ja. En gentle lover, som de kalder mig. Hold kæft, mand. Jeg blev altså selv traumatiseret, da jeg så det der. Så det blev som sagt lidt lettere på mig at score efter mit sidste one-man-show. Det gjorde det. Der var rigtig mange, der skrev til mig og sådan noget, og jeg svarede gerne tilbage med at komme i deres mund. Men nej. Og det er rigtig hyggeligt. Der er rigtig mange, der har været søde og skrive sådan nogle ting, hvor de har pakket lidt ind og spurgt sådan, for eksempel sådan her. Må man få din snap? Det har jeg fået sindssygt mange af, de der. Og jeg vil sige, ja, selvfølgelig må du det. Så derfor har jeg fået 1200 nye venner på Snapchat. Det er rigtig rart. Der er også dem, som slet ikke pakker noget ind og er rigtig, rigtig direkte i sproget, som hende her. Vil du se bryster? Og ja, det vil jeg rigtig gerne. Så er der også dem, der ligesom har taget noget fra mit show, og sådan ligesom lavet en joke ud af det, og en scoreplik ud af det. Som hende her, der skriver, ærligt, tag mig med hjem. Fra byen lover jeg ikke har mens. Hun løg. Så er der også dem, der prøver at pakke det sådan lidt ind, men ikke overhovedet på nogen måde kan finde ud af. Der er Jenny her, der skriver til mig, hey, har lige set dit one-man-show, du virker fucking nice. Skal vi knep? Så det gjorde vi. Ja, der er et tema for showet i aften. Nej, der er også rigtig mange sådan, piger og sådan noget, der kommer hen efter shows. Og super mærkeligt sådan, oh my god! Du ser bare meget mere virkelig ud i virkeligheden. Så siger jeg, ja. Det er jeg. Mange piger, der kommer sådan hen efter shows og sådan lidt, oh my god! Må jeg ikke røre dit hår? Jeg siger, har du vasket fingre? Ja. Der er rigtig mange, der skriver omkring mit hår og sådan noget, og de synes, mit hår er vildt pænt. Og det er bare ikke den opfattelse, jeg har fra min familie af i hvert fald. Jamen, og jeg har fået at vide, at jeg skal klippe mit hår mange gange i løbet, så det er blevet langhåret. Det har jeg virkelig. Men jeg kan bare sige, altså det er åbenbart det, at jeg tjener flest penge på. Det er ikke sjove jokes, det er ikke det, jeg griner, det er mest det, at jeg har noget rigtig pænt hår. En af grunden til, at jeg så heller ikke klipper mit hår, det er fordi, at min far er skaldet. Min morfar er skaldet, og min onkel er skaldet. Det vil sige, at der er rigtig stor sandsynlighed for, at jeg bliver skaldet. Og det vil altså ikke sælge særlig mange billetter ud, har jeg fundet ud af. I kan lige prøve at se mig her. Der er, som jeg ser ud lige nu. Hvis jeg var skaldet, så ville jeg se sådan her ud. Det kan man ikke tjene penge på. Min far, han er ikke helt skaldet. Han har sådan lidt en måne, men det ser rigtig fjollet ud på mig. Prøv at klikke ved. Hvis jeg nogensinde kommer til at se sådan derude, så skyd mig, mine damer og herrer. Skyd mig. Åh, herre. Jeg kunne godt tænke mig at snakke med om noget, som har irriteret mig rigtig meget på seneste. Og det var efter, at jeg læste, at nu begynder at ændre karakterskalaen i folkeskoler og gymnasier, fordi det simpelthen er blevet for let og for 12. Og der må jeg bare sige, mine damer og herrer, det er ikke min erfaring. Nej, overhovedet ikke. Jeg var argumenteret for, at det er nemmere at få 4. Det vælger jeg. Jeg er rigtig god til at få 4. Det er jeg. Jeg går i 3.G nu. Jeg har ikke fået 12-tal, siden jeg gik ud af folkeskolen. Jeg synes ikke, det er helt dårligt i dag. Det er rigtig skidt. Især hvis man tænker på, at jeg gik 10. klasse om 3 gange, ikke? Ej, det er virkelig skidt. Jeg vil så sige, at jeg fik et 12-tal til min afgangseksamen i 9. klasse.
I er ikke imponeret. Det gjorde jeg, og jeg var sgu selv meget stolt af det. Også fordi min lærer sagde, at det var et stort 12-tal, der skal du have. Det var min klasse, vi i folkeskolen, der trak vi historie som eksamensfag. Og historie i folkeskolen som eksamensfag, det er sådan en gruppeeksamen. Eller det er det ikke, men som min lærer sagde til mig, Mads, du klarer den ikke alene. Så det blev det hurtigt for mig. Problemet var, at samtidig så synes han, det var lidt for synd for de lidt for kloge elever. Hvis jeg lige trak dem for langt ned i karakterer, så han valgte lige at sætte mig sammen med et endnu dummere menneske. Det gjorde han, ja. Han valgte at sætte mig sammen med Claus. Og Claus, han var en kæmpe idiot, mine damer og herrer. Jeg vil skyde på, han stadigvæk er det den dag i dag. En kæmpe idiot. Og jeg har lidt et problem med, for Claus sidder dernede lige nu. Og jeg kan se ham lige i øjnene, mens jeg siger det her. Men i hvert fald, Claus, han var en kæmpe idiot. Og altså det, jeg skulle læse op til den her eksamen med Claus, det var forfærdeligt. Som oplæsning til den her eksamen, der skal vi blandt andet se den her film. Der Untergang. Ved du, hvad jeg snakker om? Ja. Det er den her film, hvor man ligesom kommer helt tæt på 2. verdenskrig, man kommer helt tæt på Tyskland under 2. verdenskrig, man kommer helt tæt på Hitler. Ja, og ikke den rigtige Hitler, skal jeg lige huske at sige. Men det bliver nødt til at pointere for Claus, da vi ser filmen nemlig. Så det kan godt være. I med, I forstår konceptet. Det er dejligt. Og den her film, mine damer og herrer, det er jo en sindssygt lang film. Den var 2 timer og 30 minutter eller sådan noget. Og med Claus ved min side, der føles det lidt som 2 år. Det er ganske forfærdeligt. Og da den her film endelig er ved at være slut, man har ligesom set Tyskland, de har tabt krigen, Hitler, han er sådan lidt ked af det. Der får jeg bare lige sagt, altså det ryger bare lige ud af munden på mig. Jeg får bare sagt uden lige at tænke mig om, nå ja, så mangler vi jo bare lige, at Hitler han går ud og skyder sig selv. Hvor til Claus så vælger jeg at afbryde med, nå, spoiler alligevel. Og vi fik 12, det vil jeg bare gerne sige, mine damer og herrer. Ja, tak skal I have. Men lige meget hvad, så synes jeg virkelig ikke, man skal ændre karakterskalaen. Det synes jeg virkelig ikke, man skal, fordi at unge mennesker, mine damer her, de er fucking dumme. Og jeg tror, det vil gå op for sådan lidt ældre mennesker, hvor dumme unge mennesker egentlig er, hvis man ændrer karakterskalaen. Den bedste måde at bevise over for sådan lidt ældre mennesker, hvor dumme unge mennesker egentlig er, det er ved at fortælle dem om måden, vi drikker på. Om det er fuldstændig sygt. Altså, det er helt væk godnat. Må jeg spørge nogen af... Der sidder nogen, der i hvert fald ikke er 18 herover, kan man godt sige, uden at være uartig. Ja, nærmere 80. Nej, der sidder nogle ældre mennesker. Er I par? Mand og kone? Ja, fantastisk. Må jeg spørge, sker det en gang imellem, at vi er ude og drikke nogle øl med nogle venner? Så nej? Du siger jo? Ja, okay, perfekt. Må jeg spørge, hvordan drikker vi så den øl? Og så lader du så om, sutter pik. Det er mærkeligt. Er det sådan et glas eller flaske eller noget af den stil dåse? Dåse, flaske, glas. Ja, perfekt. Dåse, flaske eller glas. Rimelig let at gå til. Problemet er, det vil et ung menneske på min alder jo aldrig nogensinde gøre, mine damer og herrer. Nej, det vil være for let. Det er altid sådan noget med, at vi skal have tyren trakt langt ned i halsen. Så vi er lidt i tvivl om stemmen, der lige går i overgang igen, ikke? Det er ganske forfærdeligt, ikke? Og problemet er, at grunden til, at man gør det, det er fordi så bagefter, så er man lige helt sikker på, at så kaster man lige op. Så kaster man lige op. Der er ikke andet formål end det. Og problemet er, når man så står der og kaster op, så får man en eller anden sindssyg tanke op i hjernen, og så lige pludselig får man bare råbt, vi skal have shots! Og man skal aldrig have shots på det tidspunkt, mine damer og herrer. Og igen vil jeg sige omkring shots, sker der også en gang imellem, at der kommer, bliver shots indblandet? Ikke nødvendigvis lige i aften, men okay, god tirsdag alligevel. Nej, men sådan, hvis vi er ude med nogle venner eller et eller andet i den stil. Ja, ja, ja. Ja. Hvad for nogle shots drikker vi så? Dem, der bliver sat på bordet. Dem, der bliver sat på bordet. Er det sådan noget lakridsagtigt noget? Ja, sådan noget lakridsagtigt noget. Ja, lige præcis. Det er dem, der smager godt. De der salt, lakrids, shots, små, blå og sådan nogle. De smager godt. Salt, lakrids, det er sådan... Problemet er, dem drikker vi ikke. Nej, det vil være for let. Det er altid det der sure lort. Små, sure, sauer, det smager af helvede til, mine damer og herrer. Altså, vi er sgu nået dertil nu. Jeg vil sgu hellere drikke dronning Margrethes skedesaft. Det vil jeg. Det er så også fordi, jeg forestiller mig, det er sådan lidt salt, lakrids, sådan lidt... Men
Du har været der, kan jeg fornemme. Ja, jeg vil så sige, at der er nogle punkter, hvor unge mennesker er væsentligt klogere og væsentligt bedre end ældre mennesker. Blandt andet engelsk, synes jeg, er et punkt, hvor unge mennesker er væsentligt bedre og væsentligt klogere end ældre mennesker. Altså, der er ikke mand 40 og 50, der kan finde ud af at udtale ordet world rigtigt. Det er altid sådan noget, this is a nice world, it is. Min far er et rigtig godt eksempel på en mand, der ikke kan to år engelsk. Min far er 51 år gammel, og han kan overhovedet ikke snakke engelsk. Vi var blandt andet på ferie forrige år i Lissabon. Vores sidste aften på den her ferie, der skal vi lige ud og have sådan et ekstra fin mad. Det skal lige være ekstra fint, så vi kommer ind på en ekstra fin restaurant, hvor at vi bestiller to bøffer, som skal være medium stegt. Og der kommer to bøffer, som... Ja, de er slet ikke stegt overhovedet. De er i hvert fald meget, meget røde. Og min far, han er rasende på det her tidspunkt, og kalder lige sådan tjeneren hen lige ved, sådan lige med to fingre. Han havde øvet sig. Hun forstår i hvert fald signalet. Hun kommer hen, og min far han er rasende på det her tidspunkt, og skal sige, at de her bøffer de er for røde. Men han aner ikke, hvordan fanden man siger det på engelsk. Så i ren frustration, så får han bare sagt, that beef is too wet. Og tjeneren står der, er den våd, eller hvad fanden sker der? Spørger meget passende, vil jeg have noget at drikke? Og det vil min far jo gerne. Som den dranker, han er. Og han vil rigtig gerne have et glas rødvin. Men igen kommer han lidt i problemer og får sagt, yes, I would like one glass wet wine. Og tjeneren siger, white wine, no, wet wine, white wine, no, wet wine, white wine, no, wet wine. Og han får et glas hvidvin, det er det, der sker, mine damer og herrer. Men altså, engelsk, det vil så også sige, ud over engelsk, så også teknologi. Teknologi er et punkt, hvor den ældre generation handler her virkelig meget. Er der nogle af jer lidt yngre herinde, der nogensinde har skulle lære et lidt ældre menneske op i noget teknologi? I nikker herovre. Ja, hvem har vi skulle lære op i noget teknologi? Din farmor. Ja, hvad skulle vi lære farmor op i? Facebook. Uha, det lyder som en rigtig lang dag. Ja. Altså bare generelt at bruge Facebook. Mest ikke at kommentere ekskærestes opslag. Altså din ekskæreste, eller hvad? Når hun gik ind og kommenterede din ekskærestes Facebook-opslag. Ej, det lyder træls. Vidste hun godt, at I var ekskærester? Nej, vidste hun det godt? Nå, okay, så hun var sådan rasende på ham, eller hvad? Gik ind og skrev sådan, hvordan kan du forlade min barnebarn, eller hvad? Hun synes bare, at din ekskæreste, han så godt ud. Nå, så de er sammen nu, eller hvad? Nej, så hun skrev sådan noget, du ser godt ud, og du er flot, og sådan noget. Det lyder mærkeligt. Fed familie. Jamen, det lyder som langt af. Altså, jeg skulle også lade min mormor op i iPad her den anden dag, min damer og herrer. Jamen altså, det er forfærdeligt. Det er jo bare 8 timer, hvor man sidder og tænker, tryk nu på den homeknap, mormor. Kom nu, mormor, tryk nu på den homeknap, mormor. Kom nu, mormor, tryk nu på den homeknap, mormor. Ja. Ja, mormor, hvis du vil starte iPad'en, så skal du trykke på homeknap, mormor. Kom nu, mormor, tryk nu på den. Altså, man har lyst til at skyde med et havgevær bagefter. Det er forfærdeligt. Og min mormor, hun er også begyndt med det der, hun skal lære FaceTime og sådan noget. Og det er også fair nok, jeg kan godt forstå, hun gerne vil lære FaceTime, fordi at, hun har også 3 børnebørn i Sverige, som hun ikke ser lige så tit. Og så kan hun se dem igennem FaceTime. Problemet er bare, at min mormor, hun forstår ikke FaceTime overhovedet. Hvilket vil sige, at nogle gange så ved hun ikke, at de også kan se hende. Hun har traumatiseret de børn. Også fordi min mormor, hun er sådan meget sådan frit menneske. Hvis ikke lige der er nogen i nærheden, så kan hun godt gå med bare patter. Og ikke et ondt ord om min mormor, men de patter, de hænger. Det gør de. Hun har en den ene af dem er piger, og hun spurgte mig en gang, kommer mine patter til at hænge ligesom farmors? Og sagde ja. Hvis ikke hun kvæler dig i dem inden. Det forsøgte hun en gang med mig, nemlig. Min mormor er sgu nok budskabet for i aften, mine damer og herrer. Hun er ligesom den der kvinde, der ligesom siger til mig, Mads, du skal bare gøre det, du gerne vil.
Nogle gange er det, jeg gerne vil, selvfølgelig ikke det rigtige at gøre. Det ved jeg godt. Som det her. Men nej, blandt andet så siger hun også, som en af de eneste i min familie, at jeg bare skal lave stand-up, fordi det er det, jeg gerne vil. Åh, fuck, den høj, den her. Hvor resten af familien er sådan meget sådan, få dig en uddannelse, Mads. Du kan ikke leve af det der. Det er kun, Mik Øgendahl og Anders Mattesen, der kan leve af det der, Mads. Og jeg siger, nja, tæt på. Om ikke andet, så bliver jeg blogger. Men i hvert fald, så er hun 100% budskabet for i aften. Husk at gøre det, I har lyst til, og lad være med at tænke på for meget, hvad morfar han lige siger. Men dermed her, tak for i aften. Ja, hallo. Ja, hallo, det er Mads. Hallo. Ja, hallo, det er Mads. På din skærm. Kig på din skærm, mormor. Ja, kig på din skærm. Nå. Hej, Mads. Hej, mormor. Du skal lige vende kameraet, det er FaceTime. Vend kameraet. Ja, du er jo min lille luder til et lille barnbarn. Ja, du er stadig en luder, mormor. Men du skal lige vende kameraet om. Åh, hold da op. Husk, du skal jo altid følge dine drømme. Det er helt okay, Mads. Ja, jeg følger også dine drømme, mormor. Det ved du. Med stand-up-showet. Nå, ja. Hvordan gik det med de stripper-show? Det gik rigtig godt. Nå. Nej, du skal lige vende kameraet op, mormor. Nej. Nej. Så. Lige meget. Nå, men hvad vil du egentlig, min lille prostituerede lille barnbarn? Jamen, jeg vil bare sige, det gik godt med showet. Det var godt. Ja, de grinede og klappede. Det var godt. Og så skal du lige huske, at hvis du skal have ekstra drikkepenge, så skal du lige nuller den lidt, mens du er i gang med slet med, ikke også? Mor, der er ikke nogen drikkepenge. Altså, du vil lige lege lidt med blommerne, mens du holder godt fast i bananen. Ej, mormor. Og hold da op. Du skal da ikke være så sart. Ellers så kan du aldrig give dem i den branche der. Fint nok. Ja, men jeg siger jo bare, der har aldrig været nogen klage fra morfar. Nej, det er hans venner. Hvorfor har du været? Eller nogen af naboerne. Naboerne? Hans brødre. Hans brødre har været sammen med Vagn. Fy for fanden, mormor. Jeg tror bare, vi siger, vi ses, ikke? Hej, hej, ja. Lille Ludebasse. Hej, mormor. Hej. Du skal... Niels, hvordan slukker jeg for den her javtus? Mormor, du skal trykke på den røde knap. Niels? Tryk på den røde knap, mormor. Niels, sidder du og hiver i bananen igen? Tak fordi I kom. Tak for i aften, damer og herrer. Tak.